Hallo, ved du hvad? Hvis du ikke tager kameraet for mig, så giver du the piece of fuck. Piece of fuck. Nå, der er ikke så meget at lave, altså. Udover at rave med penge. Det er dejligt. Fuck. Fuck, hvor sådan der. Har du kigget hende der? Hende der heksen deroppe. Hvor kæft, hun er uhyggelig. Fuck, man. Hvorfor skal du fucking anfange, okay? Jeg siger lige også, skal jeg tyder faktisk lige, mand. Vi er rigtig ked af det. Det er Asta, hun er sygt ond. Hun er sygt ond, og jeg græder mig til mig. Det er sammen med mig. Det er sgu dejligt. Har du godt lige igen? Det gør mig sådan liderligt. Kan du suge min pik? Hvor meget skal du have for det? Det er gratis. Okay, kan vi gå rundt? Okay, vi går rundt. Der er også pude. Altså, hvis I undrer over det her er stort, ikke, så er det fordi, det er min mor og far, de er sådan rimelig rige, ikke? Vil du lige hjælpe mig? Nej, fuck. Han skider sgu. Sådan, så røg den ned, hva'? Kakker, man. Er du kakket? Er du kakket, hva'? Han er kakket. Han er kakket, han der. Hun er grim. Prøv at se hende der. Nej, prøv at se de der. Hun er skiller. Den er fucking nuttet, den der lille hund. Nå, også harmisser. Okay, du er like. Fuck, man, det er sgu da godt, det der. Skal vi ikke se noget porno på net? XNXXX. Det er, hvis I skal se rigtig porno. Ja. Ikke lige nu. Okay, kom gå nu. Hvorfor? Civildans. Skal Nice. Okay, du like. Ej, min lille. Jeg skal hjem strik nu. Okay, kræfter. Fuck, den spiller sgu for kamera.